Hej alle sammen. Ja, det som den her video den kommer til at omhandle om, det er, at jeg har brug for hjælp. På en god måde. Og det er fordi, det nu flytter jeg jo snart hjemmefra. Og jeg har nogle planer med, at jeg vil lave en ny YouTube-kanal. Nu skal jeg ikke være bange, men det er fordi, når jeg laver den her nye YouTube-kanal, så er det fordi, det bliver sådan en flere ting-kanal, hvor det bliver med vlogs, anmeldelser af YouTuber, og så anmeldelser af film, spil og sådan noget. Det bliver ikke sådan noget med, at jeg kommer til at fortælle, jamen ikke sådan 7 minutters video, tænker jeg på. Jeg har ikke lavet nogen endnu, så jeg ved ikke, hvordan de bliver. Men det bliver sådan noget Angry Joe-agtigt noget, hvor jeg kommer selv ind med mine synspunkter med det her. Så det bliver sådan nogle lange nogen. Lidt mere personlighed i det. Og det bliver også med film. Om det er godt eller skidt, om det er noget, som I skal købe, eller om det er bare noget, jeg skal droppe. Det betyder så også, at den her YouTube-kanal, den skal have en navn. Og det er der, jeg sidder og virkelig har en problem med det, fordi jeg ved ikke, hvad kanalen skal hedde. Og det er virkelig, virkelig irriterende, fordi jeg vil gerne have en YouTube-kanal, som der hedder noget godt. Noget, som der passer til de ting, som jeg kommer til at lave på. Og de ting, som jeg lige har sagt, det er det, som der kommer til at være på den. Og denne her kanal, Gaming med Kasper, det bliver så gaming. Ingen vlogs eller anmeldelser af YouTuber eller sådan noget, det kommer til at være derovre. Så når jeg kommer til at lave denne her YouTube-kanal, og den får den her fede navn, som I kan finde på derude. Og så vil jeg så tage den, som jeg synes, der, den lyder faktisk rigtig, rigtig godt. Så vil jeg bruge den, og så lægge over, og så vil jeg så lave en video, hvor jeg sender nu kanalen op, og så kan I så gå over og subscribe til den. Jeg tænker også på, at det bliver måske lidt irriterende for folk, at nu har du 2 YouTube-kanaler, hvor vi skal holde øje. Ja og nej, det bliver 2 vidt forskellige YouTube-kanaler, fordi jeg har kunnet fornemme en rigtig, rigtig lang tid, mens jeg lavede de her anmeldelser af YouTube, hvor folk har subscribet, og på grund af vlogs og mine anmeldelser af Minecraft og forskellige ting, men så laver også gaming, og det gider folk ikke kigge på. Jamen så tænker jeg på, jamen så vil det give meget logik at lave de 2 ting, fordi det er 2 vidt forskellige ting. Gameplay, hvor jeg sidder og snakker med venner og sådan noget, og så gameplay med, hvor det er mig selv. Men så er der vlogs, hvor det er synspunkter og anmeldelser. Det er noget helt, helt andet. Derfor vil jeg gerne lave en ny YouTube-kanal med sådan noget. Så det er faktisk det eneste, jeg virkelig, virkelig har brug for hjælp til det. Altså, hvis I ikke finder på noget, så skal jeg nok selv finde på noget. Altså, det er ikke det, som er problemet. Det ville bare være en lille smule sjovt at se jeres idéer og forslag til det. Så ja, der er faktisk ikke ret meget at sige til det mere. Jeg ved ikke, hvornår YouTube-kanalen kommer til at komme op, eller hvornår den bliver aktiv med, at der kommer video op, fordi det kan godt være, at jeg laver den, når jeg finder en rigtig navn og sådan noget, men så, ja. Jeg ved i hvert fald, at jeg kommer til at flytte mine ting, min sofa, min fjernsyn, min computer og sådan nogle forskellige ting, ind her den 15. I næste måned, den 15. i 5. kommer jeg til at flytte ting op, og så den 7. nej, 1. i 7. kommer jeg til at flytte helt ind. Men det betyder så ikke nødvendigvis, at YouTube-kanalen kommer til at være aktiv. Og jeg glæder mig helt sindssygt meget til at flytte derinde. Altså, det er helt vildt. Altså, det bliver så dejligt. Men selvfølgelig bliver jeg også ked af det over, at jeg skal flytte væk fra mine forældre. Jeg elsker mine forældre, og jeg har aldrig haft nogle problemer med, at jeg har boet her. Altså, aldrig nogensinde. Og der er, jeg har hørt rigtig, rigtig mange mennesker om, jamen det er da også godt at flytte hjem, og så kommer du til at kunne, så skal du klare dig selv, og så lærer du også nogle flere ting. Det er rigtigt, det giver dem også fuldstændig ret i 100%. Men der er selvfølgelig også de negative ting, at mine forældre, altså jeg har haft en skøn liv med dem, og nu kan jeg jo så mærke, at nu kommer jeg til at flytte ud fra dem. Så ja, tak fordi I så meget. Jeg håber på, at I kan hjælpe mig, så vi ses til næste video. Og som sagt, hvis jeg har nogle debatter, det skal jeg lige sige, hvis jeg har nogle debatidéer, så må jeg også genskrive det, fordi jeg elsker debatter. Det gør jeg. Og jeg kigger også selv på YouTube, når jeg kigger på debatter, så jeg synes selv, at der er rigtig, rigtig mange gode debatter, som jeg vil tage op. Men det bliver først, når YouTube-kanalen kommer til at blive oprettet. Og så bliver det i hvert fald ikke på den måde, så kommer jeg til at lave noget super, super fedt. Så tak fordi I så med. Farvel.